Nu tror jeg, vi er der. Den var lige lidt lang tid at reagere. Så undskyld, hvad spørger du om, Jakob? Nå ja, ja, dem har jeg bare lagt ind herover i index.html. Så jeg... Ja, ja. Nu kører vi bare, hvad hedder det? Vi kører det simplest mulige setup. Fordi det, det handler om primært, det er forståelsen for det herover. Ikke? Så det er forståelsen for det her i kombination med det her, kan man sige, ikke? Det er det, vi skal, det er det, vi har fokus på. Det er det, der er læringspunktet. Så derfor så er, hvad hedder det, så det andet, det er bare sådan, det er nice to have, lige i det her tilfælde, ikke? Så det er det, der foregår i den her fil, der er læringspunktet, ikke? Så det er der, vi har fokus. Så det, man jo kan sige, vi har brug for nu, det er, at nu har vi jo her lavet en funktion, hvor vi henter alle filer. Eller alle bunches, ikke? Og nu kunne vi jo godt tænke os at finde ud af, hvordan vi kunne få lavet en fil, der ligesom hentede et bunch. Og typisk, når man laver det her som et API, så vil man måske vælge at kalde det her, i stedet for get all, så vil man sige, at det her måske var ikke med versaler, men at så var det products. Sådan så vi får et endpoint, der hedder products, og så returnerer den alle produkter, ikke? Og det vi jo så er interesseret i, når vi ser det i browseren, nu skal vi lige over og... Nej, det burde vi godt. Nej, vi skal lige over til denne her på klienten. Og sige, at så skal det selvfølgelig ændres til product herovre også. Sådan. Og så skal jeg lige tilbage til terminalen. Og lige sørge for, hvor mange terminaler har vi kørende der. At den her, den lige skal genstartes, fordi nu har jeg jo lavet det om. Og når så jeg går herover, så burde det gerne være sådan, at så kommer den tilbage. Det jeg jo er interesseret i, når jeg så skal spørge på noget herover fra min client side, det er jo, at hvis nu jeg skal have et given produkt, så vil man typisk gøre det sådan, at så vil man have det sådan, som man siger, så vil jeg godt have det produkt, der for eksempel har ID nummer 4. Det vil være en typisk måde at spørge på, når man så laver en forespørgsel til et API. Nogle af jer har rodet med Star Wars API'et. Er der det? Hvor mange har rodet med Star Wars API'et? Okay. Ja. Men der er det jo for eksempel sådan, når man, altså i Star Wars API'et, der spørger man jo efter people, ikke? Og sådan får man jo etteren, så kommer Luke, ikke? Og er det så treeren, tror jeg, så kommer Leia. Og fireeren, så kommer Darth Vader, ikke? Så det er jo den måde, man typisk spørger på ting i et API. Så når vi skal spørge efter et specifikt bunche, så vil vi jo gerne have, at vores forespørgsel skal komme på den her måde her, så vi kunne få fat i det bunche, der så har ID nummer 4.
Så nu skal vi jo over i vores i vores server og så lave en en get-metode, der kan håndtere den forespørgsel, hvor der kommer et ID med. Så det vil sige, at vi skal over i vores routes. Og så skal vi jo have fat i hele den klamamse her. Men noget af det her kan vi jo godt genbruge. Så det kan, vi vil godt tage den her const. Den piller vi altså lige ud af den der get. Så vi tager lige hele hele den der variabel med selve SQL-sætningen i. Den klipper jeg lige. Så vil jeg lige have den der snas ud der. Og så paster vi den lige ind her. Fordi vi vil godt have den ud af det her scope fra denne her. Fordi nu skal vi lave en ny get, hvor vi skal bruge en anden SQL-sætning. Men der, i stedet for at copy-paste alt det her, så laver vi lige en, en ny variabel. Og så genbruger vi det her, men vi tilføjer noget ekstra. Giver det mening? Så nu har vi kopieret den her ud, og så skal vi have lavet en en ny konst her, ikke? Den kan vi så kalde for SQL single måske. Sådan. Det var det sjovt. Nå, der kom den. Og den skal jo så være lige med vores SQL plus noget mere, ikke? Og så det gør vi jo med ganske almindelig string concatenation. Og jeg har jo med SQL tidligere valgt et enkelt bolsje, ikke? Da I lavede øvelserne. Siger jeg, og så jo. Så I kan godt huske, at der er noget med det her where keyword, ikke? Så og vi vil jo gerne, skal lige huske på, at der skal være et lille mellemrum her. Fordi det vi jo gør, det er, at vi kobler os på den string heroppe, ikke? Og hvis ikke der kommer et mellemrum her, så kommer vi til at spørge efter noget farve ID where heroppe på den her. Og det duer ikke. Så vi skal spørge om et eller andet her, hvor ID er lige med noget, ikke? Men det er noget, det ved vi jo ikke helt, hvad er endnu. Så vi bliver nødt til at gøre sådan her. Og så skal vi så, når vi laver vores query lige hernede lige om lidt, så kobler vi så noget data på her fra vores forespørgsel, som gør, at vi kan at vi så kan behandle det på den måde, ikke? Giver det mening? Den stod herinde i den her get products før, og så klippede jeg den bare og satte den ind her, stadigvæk inde i vores app, i vores function her, ikke? I den overordnede, men så den bare ligger her som en som en string. Jeps. Nu kan man så sige, nu har vi brug for sådan en her mere. Så den her app get products, der har vi brug for en mere af dem. Så den kopierer jeg lige og låner der. Copy paste. Fordi nu har jeg så brug for, at vi får koblet den her
vi skal have koblet noget mere på her, ikke? Så vi kan spørge efter det der ID. Så vi har brug for på en eller anden måde at få lavet et wildcard her, som er det der ID wildcard. Og i Express, der kan man altså gøre det, at man skriver colon ID. Og det vil så sige, at når vi så tager et firetal ude fra vores for eksempel et firetal ude fra vores når vi laver vores API forespørgsel, så kommer den til at ligge nede i hvad hedder det? Der kommer et objekt på denne her request, som vi så kan tage fat i. Så hernede kan vi jo prøve at lave en, hvad kan vi gøre? Kan vi lave en console log? Nej, vi kan også bare prøve at sige res send. Så i stedet for rows, vi har jo ikke lavet noget endnu. Så laver vi, vi fjerner lige det der SQL statement. Og så siger vi bare lige, at vi gerne vil sende tilbage request. Og så på requesten, der findes der en metode, der hedder params. Og params, det er jo alle de parametre, som der så er i forespørgselen. Og det her, det er et parameter. Så vi kan tage den der request params, og så kan vi skrive ID her. Ja, vi flyttede den bare ud. Den lå inde i den her. Den lå inde her, som den første linje i den her. Og så har vi bare flyttet den op i det næste lag, men stadigvæk inden for funktionen. Og det gør vi jo fordi, at hvis den ligger her, så kan vi jo se, at den lå jo imellem nogle krølleparenteser her, ikke? Så den er jo scopet her. Så lige før fandtes den kun i det her scope her, ikke? Og vi har brug for at have adgang til den, både fra det her scope og fra det her scope. Hermed, ikke? Så derfor så vil vi godt have den ud. Og så bruger vi så den variabel. Den her, det er jo hele den klamamse, der er her. Og så tilføjer vi bare lige, where ID er lige med spørgsmålstegn, ikke? Og så har vi kopieret vores products route og sat ind nedenunder og tilføjet det her parameter, ID-parameter. Og så vil vi bare gerne lige prøve at bruge request-objektet og så vores params-metode her, og så kunne vi finde det her ID, for at vi kunne prøve at se, om vi kunne få det tal tilbage, eller hvad vi nu skriver heroppe efter den anden skråstreg i vores URL. Så skulle vi så gerne få det tilbage, kan man sige, ikke? Så nå, heroppe. SQL plus where ID er lige med spørgsmålstegn, ikke? Jo, her. Ja, det kan man jo. Ja, så. Jeps. Nej, den her app get products, det er den route, vi har kopieret. Og så skal vi bruge en ny URL, ikke? Så vi har tilføjet products ID, ikke? Eller vi har tilføjet det her, efter faktisk det her har vi tilføjet. Ja.
Så nu skulle det jo gerne være sådan, at vi jo herover kunne sige, kunne lave en funktion, der hedder hent et bolsje. Hent. Den skal jo nok have en funktion her. Funktion. Hent. Et bolsje. Og den skal jo så laver vi lige en. Tager vi også den i output, ikke? Så gør vi det samme som før. Sådan. Og der starter vi med at lave et... Okay. Men det kan vi da... Output. Skal vi ikke lige prøve at se, hvor meget det her op, vi kan gøre noget med? Fetch, det her, det skal vi i hvert fald gøre, ikke? Det er der ikke nogen, der er tvivl om, det skal vi gøre, vel? Og så skal vi gøre noget med det data der, ikke? Er vi egentlig så langt? Så det der, det kopierer vi lige. Og sætter ind. Hernede. Jeps. Og så lukker vi lige den her. Sådan. Var det en for meget? Hvorhenne? Nej, fordi det her skal jo være en anden URL. Der skal jo stå noget mere her. Vi vil jo gerne have fnyf her, ikke? Der er nok... Der er noget her. Vi skal nok have sådan en på der. Så skal vi nok have sådan en på der, ikke? Tror du så ikke, at det... Det begynder at... Det begynder at hjælpe. Når nu vi bruger denne her... Så skulle vi jo gerne få vores fnyf ud der, ikke? Fordi det er jo det ID, vi har, det er jo det, vi bruger over i den anden. Så vi prøver lige at lave en kopi af den her herop. Og så siger vi hent et bolsje. Og vi har ikke noget endnu, så vi sender ikke noget med. Giver det mening for alle stadig? Vi har kopieret vores fetch op fra den anden. Og tilføjet lige her et lille fnyf på vores URL. Så det vi spørger efter er nu products-fnyf, ikke? Nej, lige nu tager vi bare på den der herover. Det er herover, ikke? Og siger, jamen alle dem der har det her, der regner vi med, at det der alle dem der har en product skråstreg et eller andet, der regner vi med, at det er et ID der kommer. Så det vil sige, at vi tager bare, altså det her er jo vores fnyf nu, ikke? Og så sender vi bare det fnyf tilbage. Fordi her tager vi fat i requesten og paramsene og ID'et. Det er det her. Det der ID, det er det her ID hernede. Hvis ikke man får byttet op på. Det der og det der, de hører sammen de to nu, ikke? Og request, det er jo den, der kommer ind. Det var den, der var grå før, fordi der ikke var noget i vores request. Og på den, der findes der det her params-objekt, hvor vi så kan tage fat i ID'et. Her kan man jo lave alt muligt. Det kommer vi til at gøre senere. Der kunne også være noget med farve, for eksempel. Ikke? Så kunne man jo have
så vil man jo have et objekt med to forskellige ID'er, eller med to forskellige parameter, ikke? Men lige nu har vi kun ID'et. Så nu skal vi prøve at se, om vi kan få vores fnyf skrevet ud i konsollen. Det kræver jo, at når vi har ændret i den her, så skal den jo lige så for at blive genspejlet. Sådan. Og så skal vi op på vores index.html. Og så skal vi op i vores live server her. Og så skal vi kigge på reference error. Hit the budget is not defined. Hvad sker der for det? Kalder vi den ikke for det? Hit et budget der. Og hvad skriver jeg herop? Hent et budget. Sådan der. Lige nu står det ikke til noget. Jamen, jeg tror, vi har for meget. Den der, den bor der. Den bor ikke derinde i. Den bor herinde. Sådan der. Og det var fordi, at den, hvad hedder det, den her funktion, den havde jo et, den er jo, den var kommet ind i det andet scope. Vores hent et bolche funktion var kommet ind i den her funktion scope. Så der var ikke adgang til hente et bolche ude fra det her scope. Så nu burde det gerne være sådan, når vi kommer over i browseren. Så sker der alt muligt. Okay, ja, jeg fik alt muligt andet. Nå, det er nok fordi, jeg ikke... Hvad sker der der? Forespørgsel til et fremmed øst, der er blokeret. Politikken for oprindelse. Men det virkede med fnyf. Jeg får ingenting. Products fnyf. Og det er også fordi, den ikke kører hernede, tror jeg. Kan det være sådan der? Tada. Nej. Nu har jeg også lige noget. Der er en fejl her. Det kan være, det er det. The first instance... men min kører hele tiden. Nå, vent lidt, det gør den. Nej, det gør den sgu da heller ikke. Dog. Jeg har lavet det om. I gamle dage, da jeg kørte med PHP meget appen, der kører den hele tiden, men det gør den ikke mere. Så prøver vi lige sådan der igen. Sådan der. Nu kom der i hvert fald ikke nogen fejl, vel? Og så kører vi lige her og refresher den der. Hvad fanden sker der her? Der. Jeg tror, at den gerne vil have, at vi laver en... Den her oppe. Jeg tror, det der sker der, jeg må ikke slette det der SQL-statement i den der. Ikke i den her oppe, men over i serveren. I det her route.
der må det der første parameter i den her query, det må ikke være et det må ikke være den der. Der skal være et parameter før det. Giver det mening? Så vi kunne jo bruge vores SQL single her. Og så bare lige prøve at se, nu kommer der nok gennem. Ej, det gør vi ikke, fordi så kommer der en fejl med det. Fordi det der spørgsmålstegn ikke er taget stilling til. Så, og det kan vi ikke gøre uden at genstarte. Der. Hvad er der galt med den? Declaration or statement expected. Jeg har fået lavet den der hent alle bolcher-funktionen inde i hent. Nej, jeg har fået lavet hent et bolche inde i hent alle bolcher-funktionen. Så jeg skulle lige have flyttet den ud, sådan så den er fikst, så den kom ud af hent alle bolcher-funktionens scope. Det kan man bedre se herover. Jeg havde fået lavet min hent et bolche-funktion her. Så den lå inde i hent alle bolcher, ikke? Giver det mening? Og så var der jo ikke adgang til den udenfor. Så nu ser det ud som om, at der er en server, der er startet der. Og der er noget herovre. Og så kommer vi et unexpected keyword of the JSON data. Ja, men det er fordi, at det er fordi, vi kan jo ikke køre. Det er jo ikke JSON data, der kommer tilbage. Så vi skal lave en console log på vores result heroppe, ikke? Sådan der. Og så får vi den der. Og er der ikke noget et eller andet sted, hvor vi kan se, hvad vi får tilbage? Blob, JSON. Det kan vi ikke. Det vil den ikke. Body. Headers. Men i hvert fald får vi et OK tilbage nu, ikke? Det kan være, vi kan gøre noget mere det herovre i den her. Kan vi Nu ser jeg ikke, hvad her nu.
Det kan også være, at vi bare lige kunne prøve at skrive den ud i konsollen her på i den her, så vi bare får den ned i console.log her. Sådan. Og så skal vi lige have genstartet den der. Og så, når nu vi begynder at lave requests herover på den der client. Det kan også være, fordi vi ikke skriver noget her i den her 34. Nej, fordi det gør den jo ikke. Nu skal vi lige prøve at gå tilbage til vores. Ja, nu kan vi se hernede. Nu responderer den med fnyf hernede i den her. Giver det mening? Alle stod af. Okay. Så når vi okay. Så når vi ændrer til product her, så skal vi også gå tilbage til index.js i client og ændre til products her. Og selvfølgelig også ændre til products herop. Godt. Så burde det virke, som det hele tiden har gjort. Det har jeg herovre på terminalen. Der kommer fnyf ud her, ikke? Nå, men den eneste måde, vi kan få det til at virke på lige nu, det er ved at have det i routes index.js. Og så ligesom det første, efter vi har spurgt. I denne her route, ikke? Der tager vi fat i vores request. Og i params. Og id. Og så skulle det gerne resultere i, at uanset hvad der så kommer til at stå efter skråstregen i vores forespørgsel i denne her op. Så hvis vi ændrer hent et bolche til hallo. Og så kunne I se, nu kommer der til at stå hallo der, ikke? Og hvis man ændrer det til 4, det er jo det, der ultimativt skal stå. Et tal, jo ikke? Så, og det kommer 3 gange af en eller anden grund. 4 eller 3. Altså et ID. Så er det jo det, der skal, så skal vi jo finde ud af, hvad for et ID er det så, det er i databasen. Og så skal vi hente det ud, som og returnere det fra vores forespørgsel i stedet for, ikke? Giver det mening? Okay.
Men det er fordi, at har du slettet den her return result JSON, og kun en, har du kun en .den, Dennis? Nu er vi på hent et bolsje. Okay. Men så er det fordi, I prøver at konvertere den der string til et JSON-objekt. Og den kan ikke finde ud af at konvertere. Det her er jo ikke JSON. Jeg har fjernet den sidste, den der, den data. Og så har vi udkommenteret return result JSON, og bare lige skrevet console.log result i stedet for, ikke? Vi kommer til at skrive .den igen hernede bagefter, ikke? Men nu skulle vi bare lige have det her. Have det her. Vi skal jo, hele øvelsen går jo ud på at få det her skrællet ud af hele den her af hele den her dims, ikke? Der skal vi bruge det her, ikke? Eller vores flyf, eller vores 38, eller hvad for et ID vi nu kunne finde på at spørge om på et eller andet tidspunkt, ikke? Og det er jo det. Og hvad står der i fejlen? Hvad står der i fejlen? Okay, og det kommer i browseren. Så herude. Okay. Ja. Og i din index.js i routes, har du da fjernet det her SQL, der er her? Nej, okay. Nej. Og så sender du sender det her med tilbage også. Okay. Fordi jeg tror, hvis man sender rows med tilbage her, så går det galt. Ja, ikke? Okay. Godt. Ja, så vil jeg gerne lige se, hvad der står, tror jeg. Ja. Nu tror jeg, når man ser videoen, så kan man se to af mig, så er jeg først en lille, og så ved siden af en lidt større. Spider du den i chatten, eller hvad? Så kunne det måske være meget godt at kigge der. Nej, Charas. Det har jeg ikke. Så vi kommer til at bruge Express i den her tid, hvor vi har, hvad hedder det, hvor vi har det her API. Så hvis man synes, at API'er er spændende, så er Express en måde at komme i gang med det på. Men som sagt er det her jo et forståelsesfag, så det er jo noget, hvor man skal have forståelse for, hvad der foregår. Men man skal ikke... Altså, det er ikke noget, hvor man bliver slagtet til svindrøm, når man siger... Når man... Kan du lige... Her er et API, kan du ikke lige dissekere det for mig? Så... Sådan... Det skal man ikke kunne. Så
Det er fordi, at du, hvad hedder det, du prøver, kan du se det? Du prøver herindefra at konvertere det til JSON, og så prøver du at gøre noget med det data. Men det vi får tilbage er ikke JSON-format. FNYF eller 3 eller 38 er jo ikke i JSON-format. Så derfor så skal du lave din console.log på result herop, og så lige fjerne dit .den på data hernede. Giver det mening? Yes. Og så kan det være, at Dennis har kommet frem til noget herovre. Vis mere. Okay. Ja, så kommer der bare en... Nej. Hvad står der så? Connection reset. Yep. Så vi har en index.js på linje 42, der siger uncaught in promise, type error, fail to fetch. Så. Så. Den der. Den ser sådan der ud med... Fuldstændig ligesom vi har gjort altid, hvad jeg lige vil sige. Jo, ja. Jeps. Og så når vi kommer herover, nu skal jeg lige se, hvad der var, der stod igen. Fail to fetch. Det vil sige, jeg tror ikke på, at din server hernede. Nu kigger vi på routes her. På denne her. Står den? Den står også sådan der. Den nye, vi har lavet i dag, ikke? Kolon, og uden nogen mellemrum her, og uden nogen mellemrum her. Ja. Og kommer der noget i denne her konsol? Kommer der så FNYF hernede? Det gør der ikke. Må vi prøve at se, hvad du har lavet? Så har vi der. Og det der. Rolls ID. Rick Parames. Kan man ikke flytte den der? Ja, den der. Fordi lige nu. Og nu gik den væk. Nej. Man skal åbenbart bare lade være med at røre musen. Det er den der, hvor der er alle de der styringer til det her. Hvad står der så hernede? Og hvad sker der, når du starter serveren der? Og så prøv at gå over i browseren og lav forespørgselen. Ups, så skete der noget her. Så vil godt lige op i toppen af den der fejlbesked. Der er noget, der kommer noget der nede i konsollen.
Det er slutningen på en fejlbesked, den der. Så vi kan godt lige se, hvad der står højere op. Så scroll op lige så stille og roligt. Terminalen. Ja. Der kommer dit fnyf. Der, godt. Og så står der noget der. Jeps. Så kan du se på den der res send. Må jeg, hvad hedder det? Kan jeg anmode om styringen? Må jeg det? Jeps. Fik jeg den der? Jeps. Det har du nemlig her. REG har du skrevet her, ikke? Og heroppe på linje 31 i koden, der er det REQ. Så ja, nu er det godt nok lige den der nede under, ikke? Du skal lige scrolle ned til den næste get. Til den næste get. Dernede, kan du se. Det er en request, ikke? Og nu har du rettet den til res send, skal du ned til. Du skal lige scrolle lidt længere ned. Der skriver du reg. Så det skal være din request. Ja, det står faktisk også. Sådan der. Og så skal du lige over og lave din forespørgsel i browseren. Fnyf, kom der så der. Og så skal du refreshe. Så kommer der fnyf en gang til. Når du refresher, så... Yay! Ja. Godt. Jeg skulle faktisk også lige til at sige, at nu er dagen jo mere end gået. Der sidder nogen over et andet møde og venter på mig. Så jeg vil bare sige på sådan en cliffhanger, så kommer I til at arbejde videre med det her i morgen. Fordi i morgen skal jeg i skole. Så ja. Jeg er på vej direkte over et andet møde, der startede for 10 minutter siden. Men jeg skriver gerne, når jeg er færdig med det. Skal jeg gøre det? Godt. Så siger vi det. Det gør vi. Ja. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvem det bliver med. Men det bliver helt sikkert af denne her vej. Ja. Jeps. Du skal bare lige læse lidt op på det her til i morgen. Så skal det nok gå. Fedt. Overhovedet ikke. Nej. Ja, men nu skal jeg lige snakke med mine kolleger, så jeg finder lige ud af, så skal der nok også komme en melding på, hvornår I skal komme tilbage. Ja. Og jeg skal ikke, vi kan heller ikke leve med, at der er nogen, der er utrygge. Så vi skal gøre det. Vi skal gøre det rigtigt og ordentligt. Jeps. Godt. Så det vil jeg ikke love. Det vil jeg ikke love. Der kommer en eller anden form for melding, og så bliver det måske stadigvæk her en onsdag. Godt. Ja. Godt. Jeps. I lige måde. Godt. Ej.